Måneder efter Italien gik til valg, er der her til aften sat navn på den kommende premierminister, og det blev juraprofessor Giuseppe Conte. Han kan nu gå i gang med at sammensætte en ny regering. Conte kom her til aften ud efter et langt møde med Italiens præsident Sergio Mattarella. Han kom ud med mandat til at samle en ny regering sammen med Femstjernebevægelsen og det højreorienterede parti Lega. Begge partier er imod EU, og begge vil ud af euroen. Og så er det enige om at sætte hårdt ind mod migranter og øge hjemsendelse af indvandrere uden papir. Sono professore avvocato. Nel corso della mia vita ho perorato le cause di tante persone. Mi accingo ora a difendere gli interessi di tutti gli italiani in tutte le sedi europee e internazionali. Og lad os lige se på hovedpersonerne omkring den nye premierminister. Det bliver altså den 53-årige Giuseppe Conte, der skal lede Italien. Han er et fuldstændig ubeskrevet blad inden for politik, og indtil for ganske nylig, der var han totalt ukendt i Italien. Han er blevet udpeget som kandidat af Luigi De Maio, som leder Femstjernebevægelsen, der fik flest stemmer ved valget i marts, og af Matteo Salvini, som leder det stærkt højreorienterede parti Lega, der blev nummer 2 ved valget. Og Anna Gårdslev, godt nok er det italiensk politik, og godt nok er vi vant til lidt af hvert, men nu skal en stort set ukendt mand altså styre Italien. Hvem er denne Conte? Vi ved jo ikke i sagens natur frygtelig meget om ham, og det gør de italienere, hvis premierminister han bliver lige om lidt, så sandelig heller ikke. Jamen vi ved, han er en fraskilt jurist, advokat med en datter på 10 år, og så sagde han her til aften i sin første officielle tale, at han vil være advokat for nu hele Italiens befolkning. Men så lagde han også samtidig vægt på, at Italien er en del af EU, og Italien skal forblive en del af EU. Og hvordan de to ting egentlig hænger sammen i det her betændte europæiske klima, der i øjeblikket er mellem Italien og resten af EU, det ved vi ikke rigtig endnu. Og vi hører altså om en meget EU-kritisk linje. Hvad betyder det her for Italiens forhold til EU? Det er sådan, så den kommende regering, ja, de forventes at indfri tre meget, meget dyre valgløfter. Dels rets- og bestandte skattelettelser, forbedringer af pensionerne og en slags borgerløn, som i virkeligheden nok mest er en arbejdsløshedsunderstøttelse, men som er betydeligt bedre, end den er i dag. Alt det koster penge. Hvor de penge skal komme fra, det står ikke lysende klart. Og hvordan den nye regering skal indfri de valgløfter, uden at komme